Trækfugle. Et ganske poetisk udtryk, ikke sandt? Et udtryk, der næsten beder om at blive følt, og hvor i svage sjæle med kun ringe tilskyndelse formår at projicere både længsel, vemod og alle hjemløshedens øvrige så knugende og romantiske følelser. For trækfuglene bærer jo virkelig i dette evige kredsløb den bevægelse med sig, der som et pendul holder verdens store ur i gang. Og så drejer det sig jo bare om noget så dagligdags som trafik. Fuglene og sjælene er jo blot styret af et indre kompas og følger blot de indkodede køreplaner, generationernes arv har pålagt dem, og der er ikke det mindste vemodige i noget af alt det. For at forstå vores verden, den indre som den ydre, er det nødvendigt, at vi anlægger et kynisk blik. Frem og tilbage er lige langt, selvom den sidste rejsen tilbage, den i angst og bæven, de ved, når timen er kommet, godt kan synes som den længste. Mit navn er Lars von Trier, jeg ønsker dem alle en rigtig god aften. Skulle de drage sig riget igen og ønske på ny at bruge lidt tid sammen med os, så vær her, som i livet, velberedte på at tage det gode med det onde.